Remember all those parties you didn't invite me to? Okay, no, no. Let me think. Okay. But you're not coming in. No, all right, woman. Fine. Fine. Jesus. My little pony, my little pony. What is fun? Jeg plejer at gøre med at drenge, der løfter pinen, men okay. Kasper. Kasper. Kasper, du skal virkelig til at se gyserfilm snart. Har du ikke lært, at man ikke må gå imod en eller anden, der siger ens navn? Nå, nej, men okay. Hvem kan det være? Nej, du har lige sagt, at jeg ikke skal følge stemmen. Ja, ja. Kasper, så du bamser kylling i går? Åh, ja, det nye afsnit, det er fucking fedt. Ja, det er virkelig godt. Jeg kan godt lide den måde, kylling spiller på og alt muligt. Ja, men har du ikke set de her blomster, hvor fine de er blevet efterhånden? Åh, ja. I går var det helt blå, nu er de blevet gule. Ja, det er skide lækkert. Du er virkelig blevet god til det der gartneri. Ja. Og hvad det? Lad os undersøge det. Vi kunne også gøre noget så selv som at ringe til politiet. Det er jo ikke sjovt. Så din form for sjov, det er at finde mor, der bliver stukket ned, eller hvad? Nå, okay, så. Prøv at høre. Her er mit lejekontrakt. Prøv at høre. Mit fucking nøgler. Du kan også få med ADHD. Du har gjort væk herfra. Hvad er der sket her? Jamen, altså, kig på kniven. Prøv at kigge på ham. Er han død? Hvad er det for noget tidsende? Du skal sgu da bare... Can you stop with all that noise? Well, that helps too. No, no, shit. Here we go. Oh, fuck off, fuck off. Rauma! Don't work!